Ja, så er vi her. Det er jo så her, byrådet har besluttet, at der skal ligge et åbent fængsel her i Hammerbakker. Og der skal være mellem 70 og 100 fanger, som skal bevogtes af 4-5 pædagoger. Ingen betjente, for det er jo et åbent fængsel. Det synes jeg er en dårlig idé. Men det er noget, Henning G. har fået igennem byrådet sammen med SF og Det Radikale Venstre med 16 mandater ud af 31. Så mindst muligt flertal havde vi. Og de her bygninger blev så overtaget af Kriminalforsorgen her i august. Og det synes jeg jo er rigtig ærgerligt, fordi hvad er det egentlig, man bygger midt imellem her? Hvis vi kigger rundt, så har vi jo Bøen, som er sådan en stor institution, som også er oppe på den gamle efterskole, som er et sted for senhandsskadet, unge mennesker med empatiforstyrrelser, Tourette-syndrom, folk, der har svært at gå sig socialt. Og lige hernede, der har vi så en anden institution, det er et botilbud for misbrugere, psykisk syge misbrugere, som hedder Den Rette Opgang. Der er 5 pladser dernede. Og det er altså folk, der har det ret svært og gerne vil ud af deres misbrug, eller i hvert fald minimere det, så meget de nu kan. Jeg ved godt, man snakker om, at der er ingen tolerance over for alkohol og stoffer på sådan et fængsel her, men jeg har ikke hørt om nogen fængsler, hvor det er lykkedes at gennemføre nu. Så jeg vil være overrasket, hvis det lykkes. Længere ned ad vejen har vi behandlingscenter, som også er for nogle domsopbragte unge og i hvert fald kriminalitetstruede, som har rigtig nemt ved at finde de forkerte venner, og for dem vil det heller ikke være noget godt. Så er der selvfølgelig Ebergskolen for børn med autisme, atypisk autisme, infantil autisme. De døvblinde har et dagcenter, skovhuset hernede, de er heller ikke blevet spurgt eller hørt i seneste tur. Og på den anden side her, langs vejen, som er den centrale vej, som alle bruger for at komme til og fra arbejde og egentlig bare igennem skoven, der har vi specialgrupperne, hvor jeg selv arbejder. 12 enkeltmandsprojekter for mennesker, der har rigtig svære handicap, og hvor nogen er så præget angst, at de simpelthen ikke kan begå sig blandt andre mennesker. Og så er der så også de nye bygninger, som de gamle autister har boet på første ansal, før de er rykket ned på det gamle kastanjebo. Og nu er så solgt det her til Kriminalforsorgen, og hvad skal der så gøres ved det? Tja, indtil videre har man forsøgt at samle underskrifter ind, og det var byrådet fuldstændig ligeglad med. Så er der sket det nu, at justitsminister Morten Bødskov, han er blevet kaldt i samrådet. Jeg har ikke så meget fidus til den fyr, og jeg tror faktisk ikke, der kommer noget ud af samrådet, for han er jo partikammerat med Henning G. Så det vi nok skal håbe på, det er, at den lokalplan, der ligger endnu for det her sted, den siger, at de her bygninger skal bruges til enten børne- og ældre institutioner, eller noget for psykisk eller fysisk handicappede, eller hospice. Og så står der så til sidst, eller lignende. Fordi det her eller lignende, som så nogle jurister mener, om det kan være et fængsel. Og det mener jeg så ikke. Jeg synes, at det er noget helt andet, når man siger det. Og dengang man i starten byggede de her institutioner i Hammerbakker, der var det jo netop, fordi man ville lave et smukt sted i nogle flotte omgivelser, hvor de handicappede kunne få lov til at være lidt i fred for alle andre i samfundet. Og det er virkelig et smukt sted, det her. Det er jo her, hvor rådyrene kommer om morgenen og spiser græs, hvis man kommer lige ved daggry. Og det her, der er høstfest og Sankt Hansbål, og det her fysioterapi og behandlingscenter, de spiller nogle drabelige opgør på fodboldbanen her. Jeg ved ikke, hvor hyggeligt det bliver, hvis man skal have tilskuere. Fordi de her fanger, det er jo folk, der er dømt for altså særdeles grove ting. Det er jo voldsdømte. Det er folk, der er dømt for sædelighedsforbrydelser, pædofili, handel med narkotika. Det er den slags folk, der kommer til at sidde her. De siger godt nok, at det er ikke rockere, men det kan det så godt være alligevel. Hvis det er nogle rockere, der ønsker at komme ud af miljøet, så kan de godt komme her alligevel. Det er det, der kommer nu, og det skal stoppes. Og det vil jeg gøre alt for, hvis jeg bliver valgt til byrådet i november.